Jeg vil lige præsentere mig selv. Jeg hedder Morten Givskud, og velkommen her til anden del af vores møde. I har nok bemærket, at det her er sådan en form for streamingmøde, eller det vi også kalder online informationsmøde. Jeg er til dagligt beskæftiget med at facilitere og moderere debatter og møder af den her slags. Det synes vi bare er hammerende ærgerligt. Altså, der skal være mulighed for at kunne sætte. Så har vi den første kamp, der gik alle 3 runder. Og Palmer har jeg her. Mester Vandens Nytorv fra Stiftstiden, hvor I giver Simon en stor hånd. Tusind tak skal du have, Jan, og tak for introduktionen til det her informationsmøde om landet.